Hej, vi vil gerne fortælle lidt om månen og jorden. Nu vil vi gerne fortælle lidt om, hvad en solformørkelse er. Og sådan en solformørkelse, den opstår, når månen er i sin bane, og den er rundt om jorden. Den er i fasen nymåne, det vil sige, at den er mellem jorden og solen. Og så befinder den sig direkte mellem jorden og solen. Og i den situation, så vil månen stå i vejen for lyset fra solen. Og det vil så gøre, at månen kaster en skygge, som man også kan se her, ned på jordens overflade. Og når vi så er på jorden, det vil vi så se som en formørkelse af det normale dagslys, som vi normalt får fra solen. Her der ses en solformørkelse fra 1999 inde i programmet Celestia. Og for at forklare hurtigt, hvorfor at der ikke er solformørkelse hver måned, er fordi at månen den roterer som bekendt en gang rundt om jorden hver måned, men det skyldes, at månens bane den hælder en smule i forhold til jordens bane, og derfor så vil der ikke opstå solformørkelse hver måned, fordi det kun opstår helt specielt.